God eftermiddag. Den regn, der lå over den nordlige og østlige del af landet her i morgen- og formiddagstimerne, den har nu sluppet os. Det har givet plads til solen ind imellem et vekslende skydække. Og så er temperaturen steget op over de 20 grader. Vi ligger lige over 21 grader. Men hvis man skal have temperaturer, der ligger noget højere, så skal vi altså lidt længere sydpå. Så skal man altså i hvert fald her til Centraleuropa, hvor hvis vi skal nå de her 5-26 grader. Og drager man lige lidt længere sydpå, jamen så får man rigtig sommerlige temperaturer med op over 30 grader. Specielt hernede ved den iberiske halvø, altså omkring Spanien, hvor vi ligger altså på en 34 til en 38 grader. Længere ind mod Italien, der ligger vi også godt omkring 30 grader, og det samme gælder sådan set også Grækenland. Hernede er det flot højtryksvejr, som vi kender det for sommeren, med masser af sol. Hvorimod det altså stadigvæk er noget mere udstedet her ind over Centraleuropa. Så må vi vende os lidt mod de hjemlige himmelstrøg, hvor der altså er lidt skyer stadigvæk. Det gælder specielt her ind over Jylland. Mere sporadisk ser det altså ud, hvis vi kigger i Sønderjylland, ind over Fyn, Sjælland og Bornholm. Men der er altså stadigvæk risiko for, at der her i eftermiddagstimerne kan komme en enkelt byge, men det meste af regnen skulle altså være forsvundet længere mod nordøst. Vinden aftager her i løbet af dag, og temperaturen kan fortsat stige. Vi skulle nok nå de her 23 grader, hvor det bliver varmest, lidt køligt, hvad det så være ude ved kysterne, hvor der er pålandsvind. I aften kan der også komme en enkelt byge, men generelt så holder det mest tørt. Temperaturen falder dog, og vi kommer kun til at ligge på en 10-15 grader og er stadigvæk ganske rolige vindforhold for skiftende retninger. I morgen tegner det sig ganske pænt, mest tørt, og så igen så får temperaturen lige et hak op, så det kan være, at vi ganske lokalt kan nå 25 grader, men ellers kommer vi til at ligge på en 22-23 grader.